11, at der er show igen. Ah, ja. Er det ikke? Er nogen, der har et program? Hoppa. Det er en fin båd, jeg har, ikke? Den minder lidt om en flyvende hollænder. Den tager vi sådan her. Og ved I, hvorfor det hedder Splitte Lille Brandsej? Nej, du så der show i går, så det burde du vide. Det er fordi, man splitter alt, hvad der splittes. Kan! Ja, ja, det er jeg så ikke nemt. Og sådan sejler jeg hjem til konen, så der er happy end. Tak for et frisk morgenpublikum. I er gået sammen her, og så har I et telt for jer selv, ja. Hvor I kan skabe jer lige det, I vil. Ja, det har vi. Ja. Hvad er det gået godt indtil nu? Ja, det har været en rigtig god dag i går. I dag er det jo ikke så mange, fordi at de der skib, de er sejlet. Nu er klokken heller ikke så langt frem. Altså, jeg nu ved, hvor længe skal I blive ved her søndag? Til klokken 3. Jamen, så kan det jo komme, så snart det klarer op lige om lidt, og så kan det komme flere. Ja. Og så, I sælger ikke så meget hernede måske? Jo, vi har haft det rigtig dejligt hernede med Ante. Vi har en rigtig god dag. Så... I ligger sådan lidt i den ene ende her. Er det mere gang hen i centrum derhen? Ved du hvad, det ved vi faktisk ikke, for vi har slet ikke haft tid til at komme derhen i går. Det må I lige overveje til næste år, men ja. Selvfølgelig alle kan ikke, hvad det er hen jo. Nej, sådan er det jo, et. Ja. Hvad med Antje? Hvad har du med her, Antje? Jeg har simpelthen glas med. Du har simpelthen glas med? Ja. Hvad, til at drikke, eller hvad? Nej, men jeg laver jo glas. Altså, jeg skal ud og nogle plader. Og så varmer jeg det, og nogle gange så bøjer jeg det også. Så nogle gange skal det have en brænding, og nogle gange to brændinger. Og det er jo bullseye-glas, som man får fra USA, og det er det for et farve, de er så flot. Det tror jeg ikke, den almindelige CV, hvad det er for navn. Prøv lige at forklare. Jamen, altså, du kan få vinduesglas, og du kan få bullseye-glas, og så kan du få mange slag ind imellem. Men det her bullseye, det er farvet og håndrullet fra starter. Og det giver udslag over pris. Og det gør, det er, at det faktisk er lidt bløde i kanter, hvis du mærker, ja. I forholdet, hvis du tager en af vinduesglas. Ja. Ikke? Og det har nogle galtklare farver. Det blev smeltet, at det blev rundt. Ja, men det kan du også gøre med vinduesglas, men det blev lidt skarpere alligevel. Og så, jamen, så er vi jo med en butik over Gågade, jo, ja. Hvor vi har åbent torsdag, fredag, lørdag. Og så var det vigtigt at komme hen i weekend? Ja, fordi vi skulle ligesom sige, vi har altså åbent. Ja. Og så vil jeg sige, at vi er jo i den rigtige ende, jo. For vi er jo hen ved indgang og udgang. Det er det, hvor alle kommer forbi. Navn og de andre kommer de en gang, men vores kommer de to gange, jo. Og vi har ikke galt træffet i går. Antje, men også du har lavet malerier før, ikke? Altså, det er måske ikke så meget med. Er du blevet helt bitter, det her? Jeg er blevet fuldstændig bitter. Jeg har fået en glasavn, og jeg er gavn helt amok. Så, ja. Held og lykke med et fremover. Ja, tak for det. Hvad jeg laver? Jeg viser min keramik og min kunst frem. Og du er også tilhørende det kreative hus her i området? Jeps. Hvad jeg kan se, det er, der er sågar puder og sådan noget. Er det også dig, der laver det? Det er også mig, ja. Det er nogen, jeg har lavet med noget tekstil, farve. Ja. Det er om at udnytte alle de teknikker og så videre, der er. Lidt specielt. I positiv mening, ja, ikke? Ja, ja. Derudover så har du også, Mette Jonsen, en del andre ting, du laver. Hvad kan du fortælle os? Hvad er det? Jamen, det jeg viser i dag, det er hovedsageligt små keramiske ting. Når jeg er i atelieret, så er det mere kunst og så videre. Men her på sådan et marked, der passer de der små
keramikting, og det er også for at vise den forskellighed, der er mellem Vibekes fremgangsmåde og min fremgangsmåde. Så her har jeg smykker med, og små skåle, og magneter, vaser, de her pottehoveder, de er gået ganske godt i dag. Pottehoveder, lad os jamen, lige se. Sådan nogle, ja, det er sjovt. Sådan nogle her, som man kan putte blander i. Ja. Eller bruge til yoghurt, eller ja. Slikskål, eller hvad man vil. Eller en whisky. Ja. En halv stor en. Det ser da godt ud. Det er det, jeg har med i dag. Og der er gang i den hernede i forretningen. Ja, forretning og forretning. Jeg ved ikke, hvor meget der har været rigtig mange interesserede mennesker. Specielt i går, som jeg var en fantastisk solrig dag. Der var her fuldt hus konstant. Sig mig, hvad er det for noget? Hvad er det lavet i det der? Det er porcelænsler. Nå, det er meget tyndt, ikke? Jo, meget tyndt. Ja. Og nu kan man ikke se det herinde, men når det bliver mørkt, så kommer alle de her nuancer frem, som er skabt i leret i tykkelsen. Ja. Ja. Så bliver de utrolig fortællende. Fint. Så det er... Tak skal du have, og god dag til dig igen. Tak lige måde. Dem har jeg ikke mere af. Det kunne du have slået ind i hånd. Og så skal vi have resten af folk til at klappe. Hvad siger dommeren? Kunne han godkendes? Godt. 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 Godt.